Salam alaikum, hej og velkommen. Vi skal bare læse videre fra Biernes kapitel, vers 41. Og det lyder sådan her, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I Allah, den nådiges og barmhjertiges navn. Innama qawluna li shay'in idha aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Vort ord angående noget, når vi ønsker det, er kun at vi siger om det, bliv til, og så bliver det til. Walladina hajaru fillahi min ba'di ma zalamu لَنُبَوِّئَنَّهُمْ فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَلَأَجْرُ الْآخِرَةِ أَكْبَرُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Og dem, som er udvandret for Allahs sag, efter at de havde lidt uret, vil vi visselig give en skøn bolig i denne verden. Men lønnen i det hensides er visselig større, om de blot vidste det. الَّذِينَ صَبَرُوا عَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. Dem, der var udholdende og satte deres lid til deres herre. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Og vi sendte også før dig kun mænd, til hvem vi gav åbenbaring. Spørg dig i vantro, dem der ejer viden om den åbenbaring, som blev sendt af Allah, hvis I ikke ved besked. بِالْبَيِّنَاتِ وَالزُّبُرَ والزبري وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. Vi sendte vores sendebud med klare tegn og skrifter, og vi har nu sendt dig, O Muhammed, den fuldkommende formaning, at du må gøre det klart for menneskeheden, hvad der åbenbarer dem, og for at de må tænke efter. أَفَأَمِنَ الَّذِينَ مَكَرُوا السَّيِّئَاتِ أَنْ يَخْسِفَ اللَّهُ بِهِمْ الْأَرْضَ أَوْ يَأْتِيَهُمُ الْعَذَابُ مِنْ حَيْثُ لَا يَشْعُرُونَ. Er de, der smed onde ringer mod dig, der sikre på, at Allah ikke vil lade jorden synke med dem, eller at straffen vil komme til dem fra en kant, hvor de ikke tænker sig det? أَوْ يَأْخُدَهُمْ فِي تَقَلُّبِهِمْ فَمَا هُمْ بِمُعْجِزِينَ. Eller han vil gribe dem i deres rejser hederdid, så de må huske, at de ikke kan gøre Allahs planer til intet. Det var det på gensyn.